Jeg vil gerne vise, hvordan man laver en dejlig forret med pocheret æg og stegt fennikel. Det er slet ikke så svært, som det lyder, og vi skal ikke bruge så mange ingredienser. Til den skal jeg have æg, karse, fennikel, lidt olie og eddike og en lille rest rugbrød. Jeg vil ud og finde min vare. Så fandt vi lidt karse. Der er forskellige størrelser at vælge imellem. Jeg skal bare bruge en lille smule klippet på toppen. Og bare duften her, den bringer mig tilbage til børnehaven nærmest. Kombinationen af æg og den her sådan gammeldags mormorkarse, som vi går kalder det, er helt fantastisk. Og for mig er det en helt uundværlig krydderurt. Så det glæder jeg mig til at komme tilbage og arbejde med. Det første, jeg vil få gjort, det er at få smidt mit rugbrød i ovnen. Jeg smuldrer det, putter en lille smule olie og salt på, og så fyrer jeg det i ovnen, til det har en dejlig sprød overflade. Mens rugbrødet bliver sprødt, kan jeg lave de øvrige ting. Først vil jeg ordne min fennikel. Jeg skal lidt af bunden af, så er de yderste grove blade lige til at pille af. Gemmer toppen til senere, og så skyller jeg det. Nu deler jeg mit fennikel i kvarte, og så steger jeg det flot gylden på panden. Og så en lille smule olie på panden. I mellemtiden har jeg lige smidt en gryde over med vand, så jeg er klar til at pochere mine æg til sidst. Nu er min fennikel klar. Den er sådan stadig en lille smule sprød indeni, men har den her rigtig dejlige stegte smag og en lille smule sådan blød og sød udenpå. Rugbrødet er næsten sprødt, så nu vil jeg pochere mine æg. Nu skal vi følge godt med. Nu bobler mit vand stille og roligt. Det vil sige, det koger, men det bullerkoger ikke. Jeg tilsætter en lille smule eddike til vandet. På den måde samler æggeviden sig nemmere, når jeg putter ægget ned i. Så bare et lille squeeze eddike. Jeg tager et par skåle, flækker æggene ud i skålen. Ved at flække ægget ud i skålen først, er jeg sikker på, at ægget ikke går i stykker, og jeg ikke står og får et helt ødelagt æg ud i vandet. Det jeg gør, det er, at jeg laver en strøm i gryden. Bare stille og roligt. Får vandet til at snurre rundt, så der kommer en form for en lille cyklon, kunne man næsten sige, eller en lille tornado i vandet, om man vil. Sådan her sætter vandet i gang. Når vandet så lige så samlet sig, og der er en midte i den lille tornado, så dumper jeg bare ægget lige ned midt i der, og så holder jeg vejret her sammen. Nu med det æg stået og boblet i 3-4 minutter, og det er æggeviden rundt om, der har samlet sig rigtig fint. Så samler jeg det forsigtigt op med min ske, og som man kan se her, så er det stadig fuldstændig blødt indeni. Super dejligt. Så kan man lige dryppe det af på et lille klæde, så man ikke får alt vandet med. Og så har jeg min dejlige fennikel her. Pocheret æg over. Sådan. Lidt dejligt sprødt brød udover. Så til sidst bare de sprøde, fine toppe fra fennikelen. Hakker dem bare fint eller plukker dem af grenen. Og så bare en lille smule karse. Så er det sådan set klar til at blive serveret. Eventuelt en lille smule mere salt på ægget og en dråbe olie ud over, hvis det ser lidt tørt ud. Til har jeg fået anbefalet en cremant. Det skulle være rigtig dejligt sammen med det her fede æg, så jeg kan slet ikke vente med at smage. Skøn kombination. Så nemt var det. Velbekomme.